Så klokken 20:11. Så jeg lavet snart 1000 danske videoer med det her åndssvagt spil Airlines Sim. Så det er jo helt åndssvagt. Man har brugt 1000 timer, og man rigtig mange 100 timer på at lave ruter på det der Ganges Airways i Indien. Så dukker der sådan to supernørder op og lavet sådan to monster flyselskaber, som får mig til at gå konkurs på det tidspunkt. Så jeg prøver at hvad jeg kan gøre for at overleve de næste mange uger og måneder. Sådan. Det koster jo penge at spille det spil, så jeg venter på, at nogle af dem forsvinder. Nogle af dem de finder noget på noget andet at lave. Så jeg har... Jeg kunne også spise sådan et leasing, men der er en, der har leaset bud på 30 af mine fly. Det så jeg ikke. Jeg har over 150 fly, jeg tilbyder til leasing med mange af dem. Det er sådan nogle gamle, dårlige, skamle fly. Så jeg kunne prøve at fortsætte med resterne af mit flyselskab. Jeg har stadig lidt over 100 fly, der flyver rundt. Men jeg sletter ruterne, når det giver underskud. Jeg har budt på 2. Men jeg bliver nødt til at lease nogle fly, som nogen faktisk gider at bruge også. Så lige nu har jeg kun 5 fly ud af 150. Jeg har 5 fly, der er leaset ud, og det giver lidt over 100.000, så det kommer 100.000 om ugen. Så det kommer altså ikke til at redde mit flyselskab. Så jeg gider ikke regne det sammen. Der er nogen, der har budt, det så jeg ikke. Der er nogen, der har budt på 50 af mine fly. Jeg kan godt se, at der var budt på de her i nat her. Der er 9 af de der Boeing 717 her. 9 af de her. Som jeg har også købt mange af dem. Jeg har 14 af de her. Så der er budt på 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9 af dem. Det så jeg godt sent i går, men jeg har så ikke scrollet længere ned. Så er der mange flere her også. Så der er bud på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Der er bud på 23 nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 flyver. Jeg har også købt mange af de her Airbus 320 Lime. Der er faktisk et par stykker af dem, der er på vej til at leje ud. Til at blive lejet, udlejet. Jeg købte også 2 gamle, kæmpe Boeing 777. Der er en mere billig en, men den er totalt smadret der. Der er en der er 25 år gammel, den er kun 47%, så den gider jeg ikke at købe. Så det er mine 2 lejemål til 70.000, men jeg skal ikke lade den billig. Den her er endnu billigere. Så 55.000, jeg køber ikke lige nu, fordi jeg skal tage en masse penge. Men jeg skal også tænke på, at jeg skal også have, altså hvis de canceler deres leasing, skal de jo have deres penge tilbage igen. Og jeg skal betale, det kan jeg så se, den jeg skal betale 12 millioner. Jeg skal have 12 millioner til tirsdag. Så jeg kan ikke bare byde og løs på de der fly. Så jeg har 13,2 millioner, der er et par fly mere, som jeg godt kunne tænke mig. Der er 3 mere de der. Så må lige få de 2 først her. Så er der 3 tilbage, jeg godt kunne tænke mig at have her. Der er 3 gamle her. Den der 7,2, så den vil jeg ikke have. Der er de 3 tilbage, den der. 1, 2, 3. Men der er mange af dem. Der kan altså også komme 20 mere lige pludselig, så jeg kan så ikke bare blive ved og ved. Men jeg blev nødt til, det er så nogen, jeg nok kunne lege ud. Så der er et depositum 200.000 per fly. Så jeg skal altså også
Jeg kan så ikke bruge alle pengene i min fly. Jeg skal også have, når jeg lige så 30 fly ud, så skal jeg jo så have 30 gange 300.000 i opsparing for eksempel. Det er 9 millioner. Så jeg skal spare nogle penge op også. Jeg skal jo have penge, hvis de alle sammen. Hvis der er en af de der canceler alle hans bud der, så skal han have hans leasing tilbage. Så jeg får altså også, det ved jeg ikke, jeg får 6-7 millioner. Jeg får 6-7 millioner i leasingpenge også. Så det må jeg altså ikke bruge. Fordi jeg kan ikke bruge alle deres leasingpenge. Nej, jeg får 6-7 millioner i leasing. Det er jo ikke mine penge. Det er ham, spilleren skal betale leasing af mit fly. Men jeg kan bruge dem til at få min opsparing op. Så skal jeg have over 10 millioner hele tiden nu. De der, så må jeg lige regne sammen, hvor mange penge det bliver. At de der 30 fly gange 20.000 om ugen måske. Det er så 600.000, så jeg kommer op til at få over en halv million. Så det begynder at give lidt penge nu, men det er jo ikke kommet endnu. Så hvor lang tid han vil beholde dem, så det ved jeg ikke. Så må det klare mig, så lige pludselig at få en halv million. De kan være med til at betale afdrag. Så, men jeg bliver ved med at afvikle min omsætning af fanden, men det er fordi jeg sletter alle de der mange ruter. Så der skal lige trækkes 9 millioner fra, og jeg skal betale de der 14 millioner her i omsætning. Der skal lige betales, der skal betales 9,6 millioner. Jeg har en masse der skal fyres, men det koster flere millioner også. Og fyre de her, så må det jo først gøre, når jeg er sikker på, at jeg har Pim Hintz det bedste at gøre det, inden jeg betaler det der løn, jo. Så jeg kan ikke fyre 1000 mennesker og bruge 2-3 millioner på det, og så jeg ikke kan betale min ugepenge. Så det er det, jeg sådan lige venter på. Så der er 900, der skal fyres her. Så vi kan godt fyre 2. Bare lige så det er et rundt tal her. Så vi kan godt fyre, vi kan godt fyre 4 her også. Så det er 140. Så få dem ned og stille og roligt her. Så 2 kontorpersonale. Så der er mange, der er mange, der er 900 her, det bliver dyrt. Så de skal have mange ugers løn, de får 1000. Om ugen, så det er 900.000, det vil sige, hvis de skal have 2-3 ugers løn, så er det altså flere millioner kroner. Så må lige, jeg kan ikke bare trykke, fordi så går mine penge 2-3 millioner ned. Sammen med de 100 piloter kan altså godt koste over en million, jo. Så de så dog ikke så dyre, lad os fyre 40, de her så. De skal kun have 400 i løn. Jamen, så lad os fyre de der 100, så du ser, den står på 13.097.000. Nu fyrer 100 af dem her. Så det var lige 300.000 bare for at fyre de der 100 mennesker. Og så kan man også fyre administrationskontorpersonal. Også lige 31 her. Så nu er jeg nede på 12,7, så det kostede mig så over 300.000, bare lige gøre det. Så falder min udgift også til 9,5 millioner, så jeg skulle gerne fyre de her, inden jeg betaler så. Men nu må jeg lige se, hvor meget jeg får i leasing. Nej, jeg må se, hvor meget jeg får depositum. Der er de der 23 fly, så der er nogle 23 gange 200.000 og sådan noget. 23 gange 0,2 millioner, det er 5 millioner eller sådan. Så der er 5 millioner på vej i leasing.
Så, men jeg skal spare for hver fly, jeg har. For hver fly, jeg har leaset ud, skal jeg jo spare 300.000 op. Så du kan bare tælle, hvor mange fly. 1, 2, 3, 4, 5. 5 gange 0,3 millioner. Så det er 1,5 millioner. Så skal have de penge, de skal have deres penge tilbage igen, hvis de canceler. En, der canceler leasing, det hele. Så med min gæld er jo helt vildt høj. Min gæld er jo snart 1000 millioner, hvis den ikke er allerede nu. Min gæld er 951 millioner. Så med det er så over 5 år. 951 millioner. Altså næsten 1000 millioner af gæld. Så de ligger i alle de her lån. Ligger over 150. Det er dem jeg har tænkt mig at betale ud. Altså jeg bruger overskud i mit flyselskab til at betale de der Airbus jeg har købt her. Det er 3,6 millioner. Betale lån ud i de der. Og så fik jeg købt en masse gamle, de der skrammelboringer. Jeg prøvede at købe dem op. Og så har jeg købt en masse over 20 af de der Fokker 100. Der er ikke nogen der har lejet dem ud. Jeg fik købt 20 af de her Fokker 100 desværre. Så der er masser, og så er også leasing. Så altså hver gang jeg kører noget, det er de der leasing. Jeg tænkte mig at købe alt under 5 millioner, men det er mange penge jo. Så det næste fly jeg kunne købe ud, det er den her til 4,4 millioner. Og så sparer jeg 33.000. Sparer 33.000. Så, men altså de fly jeg leaser ud jo til andre spillere, der får jeg jo depositum. Så hvis jeg leaser 100 fly ud og har 300.000 i depositum hver, sådan cirka, så det er jo så 30 millioner eller sådan. Så det er jo nok til at købe 10 fly, men der sparer jeg så kun, hvis jeg køber fly for 40 millioner, der sparer jeg så kun 300.000 om måneden. Men det er den eneste måde jeg kan gøre det på. Og købe dem ud stille og roligt. Jeg tager alle dem under 5 millioner først. Så der er også en der, Boeing 717 her, til 4,6 millioner. Jeg sparer 24.000 om måneden. Så klar, hvis jeg gør det 10 gange, jamen, så sparer jeg en min udgifter falder en kvart million. Og det der fly kan jeg selvfølgelig, det kan jeg lease ud også. Udover at jeg sparer de der, så har jeg også mulighed for at lease ud. Så det vil jeg gøre, men nogle af dem er dyre. Nogle af dem koster 22 millioner, 27. Det der koster 7, så den kan jeg altså ikke købe sådan lige umiddelbart. Så jeg kan starte med at betale dem ud til under 5 millioner. Der er mange gamle, der er også nogle dyre, som må lade de dyre være lige for nu. Så der er også nogle Boeing 8-800 her. For at købe dem så. Men altså det er jo hurtigt 50-100 millioner, så det kan, så har jeg ikke penge til noget. Så få købt alt under 5 millioner på et tidspunkt. Og så de nye dyre fly. Hvis jeg nu skulle slette flightplan, så det er jo så, dem kan jeg jo cancel leasing på. Altså dem køber jeg ikke. Der er sådan en Embraer her, der er 4,4 år gammel. Så den er det ikke en jeg vil købe. Altså der er nogle af dem jeg ikke vil købe. Men jeg har jo flyruten. Jeg har jo altså sådan virker fint. Den der Embraer, der er to her. Embraer 190 Long Range. De koster 23 og 24 millioner. Dem har jeg altså ikke tænkt mig at købe. Så sletter flightplan de to her. Når den der flightplan, kan klikke ind på den her. Når den der flightplan, hvis den skal slettes en gang. Hvis den giver totalt underskud, jamen så vil jeg cancel leasing, for det er ikke en jeg har tænkt mig at købe. Så der kan jeg klikke ind og se hvordan det går med den. Hvis den går mega dårligt, nu giver den så overskud stadigvæk. På den måde der, jeg kan se,
de dyre fly, jeg har ikke tænkt mig at købe dem. Også en Embraer her. Mange af dem, de er altså dyre. Så men de laver stadig penge. Hvis de engang stopper med at lave penge, jeg skal slette ruten. Så der er sådan en 32 millioner, den her Boeing 900. Daily Mumbai laver stadig penge, så. Så, men lige nu er der bud på trip. Du må lige vente og se, hvad der sker med det. Men det er jo ikke penge. Jeg må ikke bruge de penge. Jeg skal lige gemme 0,3 millioner. 0,3 millioner per fly. Det vil være en god idé. Eller en halv million. Gemme en halv million per fly, jeg leger ud. Altså regne ud på den måde. Så nu leger jeg 30 fly ud. Så skal jeg have 15 millioner. Det er nok bedre at være på den sikre side, sådan at der ikke lige der bliver totalt drænet. Hvis der er en, der lige cancel leasing, 40 fly på en gang, så er det jo 20 millioner kroner. Så jeg skal have et lille opsparing alligevel, så vil jeg bare sige en halv million per fly. Jeg skal have en halv million, for nogle fly er billige, og nogle er dyre. Så det har jeg ikke set. Og der kan jo komme flere til, når han har leaset de her. Jeg ved ikke, hvem det er. Så når den spiller har leaset de her, og han har lavet ruter, så kan det være, at han mangler flere fly. Han går ind, og så har han flere af dem også. Jeg har mange flere af de der Airbus 320 til leasing her. Der er masser. Der er en, der er en. To, tre. 4, 5, 6, der er mange flere. 6, 7, 8, 9, 9, 10 mere er det i de her Airbus. Så. Så hvad de bliver leased, det er mega billigt, bliver leased ud til 28.000 og så. Nej, 20.000 om ugen. Så der er en, der er budt mere her. Så den der vil jeg ikke købe. Så men jeg kan ikke bare sådan byde løs. Ej, det er jo sådan, når du klikker ind. Det er sådan, de ser det her. Så de kan se, at der er 7, den koster 1,4 millioner i et prototum leasing og 140.000. Min koster 200.000 og 20.000 om ugen. Så der er bud på den der, men ikke på den her. Men det kan være, at den spiller, som har budt. Så de der to vil jeg gerne købe. De her tre her vil jeg gerne købe. Den der på 7,2 år vil jeg ikke have. De her tre vil jeg gerne have. Så men jeg bliver også nødt til at tænke på, at jeg skal betale. Alle de penge, der er de to her, det er dem, der er bedste, men det er dem, jeg har budt på nu. Der er 12 minutter tilbage. Så der er tre tilbage, og min pris er halvham. Der er sådan en Avalon, han har 500 fly. Han har over 380 fly, og han leaser både dobbelt så pris som min. Så det, og det er sådan et underselskab. Ej, det er sådan en kæmpe monster. Det er ham, der har 10.000 fly. Det er ham, der han er med i samme milliard canceler. Han har 10.000 fly i alt. Han har 2.800 fly i den her, og så har han med 100.000 fly i det her. 2.800 fly og 200 her. Det er 3.000 fly. 3.000. Så er der 3.000, så er der 31 her. 3.100 fly. Så er der sådan en regional en også med flere tusind nærmest. Så der er 1.000, det er 3.000, det er 4-5.000 fly. 3.100 plus 1.900, det er 5.000 fly. 5.000 fly.
Og så også flere tusind her, 5.000. Og 900, det er 5.900. Og så 400 fly, det er hans trading her. 6.300 fly, han har. Så han er altså lidt flere, mange flere penge, end jeg har. Så må han lige så flyne ud til dobbelt pris. Men jeg tror, han køber kontant. Ej, han leaser mig ikke ud til minimumspris. Han leaser mod til næste trin, som jeg leaser ud til 20.000, og han leaser ud til 40. Nej, jeg leaser mod til originalpris, ligesom jeg køber den her, som jeg nu købt. Hvis jeg købte det her fly, der leasing også lige så ud til samme pris som standardpris til 20.300, for eksempel. Så nu købte den med lige ud til det samme 20.300, altså nye spiller er jo ikke klar over det måske, hvor lav prisen er, så han lige så ud til det dobbelte. Så han lige så ud til 40.000, de samme gamle dobbeltpris. Så er det klart, at min vil jo blive leaset ud før hans. Men der er jo mange flyselskaber, så en normalt spiller vil jo så vælge mit fly, jo. Det har de så også gjort. Der er ikke noget bud på hans lige nu. Så han har også mange, han køber også de her fly. Men han har jo så over 6.000, han er optaget, og han sidder ikke og kigger efter de fly. Så han har fint råd, så han kunne bare købe de fly, jo. Så er det også derfor, at jeg bliver også nødt til at få fat på de fly. Så jeg skal også betale de der 12 millioner og sådan. Så jeg vil lige vende de her om 10 minutter, så vil jeg tage det stille og roligt. Jeg har 12,8 millioner, jeg skal betale en masse millioner i år og morgen.